er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Nogen går til håndbold, andre til spider, mens der er nogen, der bare godt kan lide at game. Men nu kommer der en helt ny mulighed. Nu får sydfynske børn i alderen 10-13 år nemlig mulighed for at gå til arkitektur og design. Ja, den er god nok. Nu kan jeg byde velkommen her i studiet til Mathias Gudmand. Du er specialdesigner ved Artifact. Godmorgen, velkommen til. Tak. Og også til Katja Skovgaard Markussen. Du er leder af Tingcentralen på Polymeren. Velkommen til. Tak skal du have. Og de fleste har jo nok hørt om Polymeren og Tingcentralen. Kan du ikke lige, bare lige for at få alle med i bussen? Jo. Hvad er det nu, der er for et sted? Ja, jeg kan starte med at fortælle, at Polymeren er et kommunalt initiativ, som er et kultursted, hvor man simpelthen forsøger at samle så mange initiativer som overhovedet muligt. Det er en gammel skuesålfabrik, som blev lavet om her i 15, og som har vist sig at have et kæmpestort potentiale i forhold til at samle både iværksættere og alle mulige andre foreninger og initiativer. Tingcentralen, som jeg jo så er leder af, er en central, der får leveret bi- og restprodukter fra virksomheder. Og de her restprodukter, eller materialer, som vi kalder det, er så muligt for skoler, institutioner og foreninger at få fingre i ved at melde sig ind i Tingcentralen, hvor de så kan komme og hente de her materialer til deres undervisning eller til formidling. Jeg skal alle kende, da vi modtog information om det her på redaktionen, der tænkte vi, gud, og sådan er det jo tit med de gode idéer, man tænker, gud, hvorfor er der ikke nogen, der er kommet på det før, at man kan gå til arkitektur og design. Hvordan er I kommet på den fremragende idé? Jamen egentlig så kan hverken Mathias eller jeg jo sige, at det er vores idé. Og egentlig så er det et dansk arkitekturcenter, der er startet det i København. Og der findes allerede noget, der hedder ArchiKids, og det har været der i nogle år nu. Men i forbindelse med, at for Midtfyn Kommune har det, hedder den kulturelle rygsæk, er den her målgruppe, som er 10-13 år, allerede blevet introduceret til arkitektur og design. Og man fandt så ud af, at der faktisk var et potentiale i forhold til at lave det til et fritidsaktivitetstilbud for netop den her målgruppe. Så på den måde er det ligesom blevet introduceret via København, via Dansk Arkitekturcenter, og så igennem for Midtfyn Kommune. Og da I havde den første showcase, var der godt 100 unge til at se det. Der var så en del af dem, der valgte faktisk at sige, det kunne da være rigtig sjovt. I havde premiere her i onsdags. Vi skal høre, hvordan det gik lige efter mere af den gode musik. Her er det nemlig Pauline, der er klar med Dirtbag. Og så er klokken blevet 9:09. Jeg besøger her i studiet af Katja Skovgaard Markussen, der er leder af Tingcentralen på Polymeren, og så Mathias Gudmand, der er spildesigner hos Artifact, ja, og underviser og programmør og meget, meget mere. Ja, ja. Den måde, man kan sige, at opgavefordelingen er hos jer, er, at Katja, du står for sådan, kan man sige, det analog, altså det for eksempel ved jeg på åbningsdagen, der lavede i lamper ud af nogle af de materialer, jeg har. Correct. Hvor Mathias, du kommer til at stå for den digitale del. Ja. Og det her, det er ud, kan man sige, sådan i tre forløb, nu var der lige introduktionen, så bliver der så tre gange, hvor det er altså noget med at formgive sådan rent fysisk, altså at røre ved tingene. Mm-hmm. Og så skal I også i gang med det digitale. Ja, ja, så skal vi over i Minecraft, og så prøve at se børnene lave arkitektur selv. Sådan noget mere husorienteret og større ting kan man jo simulere ind i Minecraft, hvor man faktisk selv kan få lov til at bygge forskellige ting. Nu hedder målgruppen jo 10-13 år, og jeg ved, at der er nogen på 9, der har fået lov, og nogen på 14, der har fået med. Kan man virkelig mærke forskel overfor det der med evnen til at være i stand til at få overblik over et design? Overblikket er nok lidt bedre, jo højere man kommer op i alderen, men ja. De små kan jo også være kreative, og altså, det er jo meget forskelligt fra person til person også. Ja. Og interessen også, det kan vi jo se, at de går helt vildt meget op i det, og så får de nogle gode resultater ud af det, når de gør noget for det. Nu er du med også her til starten, og jeg ved, noget af det, som I var rigtig glade for, var udover sådan det faglige, så det her med, det er jo også vigtigt, også på en arbejdsplads og i en læringssituation, det her med, at allerede fra starten var der en rigtig god kemi og tone mellem kursisterne. Det er helt rigtigt. Der er 13 tilmeldte børn, og der var så 11 her i onsdags. Og allerede nærmest inden for den første halve time, der var der en rigtig god tone imellem dem. De pjattede, og de hyggede sig, og specielt, da de så skulle ud og lave noget. De skulle tæppe en ungdomsbolig op på væggene. Det lyder helt gakket, men det var virkelig sjovt. Og de hyggede sig, og de grinede, og de havde det simpelthen så dejligt. Og det var fuldstændig uanfægtet, om de var 9 eller 14 år. Men hvordan finder man sådan balancen mellem, at det selvfølgelig skal være sjovt, altså det er jo et fritidstilbud, det skal være noget, man gider at komme til i fritiden, men så også have det der seriøse drive, der gør, at man faktisk, altså når man går til arkitektur og design, man får noget ud af det. Hvordan finder du balancen? Ja, altså ved at give dem nogle værktøjer fra arkitektens værktøjskasse, som vi havde Dansk Arkitekturcenter inden over for at gøre, og så tager de ligesom
afspring i det, og så, ja, så bliver det lidt mere seriøst end bare leg, men der er stadig alt det sjove med, og de kan få ja, lov til at udspille deres kreativitet og den slags. Og så ender det hele med, at der blandt andet er møbeldesign og til allersidst en udstilling af værkerne inden sommerferien. Ja, det lyder nemlig rigtig spændende. Og hør mere om, hvordan du eller måske dine børn kan komme ned til at gå på arkitektur og design på Polymeren på Tingcentralen. Det er lige efter Niklas Sahl, der er klar med Planets. Den er 9:15. Jeg står lige og kigger rundt i studiet og tænker, jamen gud, alt herinde er jo på en eller anden måde afrundet, har fået design. Der har været en arkitekt bag at justere det ind. Det er nemlig arkitektur og design, det handler om her til morgen, og det fantastiske tilbud om, at man nu mellem 10 og 13 år som ung på Sydfyn, kan gå til arkitektur og design. Jeg skal igen sige, jeg synes, det er sådan en god idé, I har fået. Jeg besøger her i studiet af Mathias Gudmand, du er specialdesigner ved Artifact, og så Katja Skovgaard Markusen, du er leder af Tingcentralen. Og nu taler vi om det her med, at det er 10 til 13 år i, hvordan er de til at designe? Altså, hvordan er de til, altså, kan de noget? Ja, de kan i hvert fald noget. Og jeg tror faktisk også, at som Mathias også sagde tidligere, så i onsdags, der blev hele det her arkitekturdesign ligesom præsenteret fra et dansk arkitekturcenter. Og det, der var så overraskende, det var, at altså, alle de her slides, som det ligesom blev vist, og hele vores arkitektoniske historie og designhistorie, rigtig mange af de her børn, de vidste jo allerede en masse om det. De ved det godt, og de forholder sig til det, og de bruger det i deres dagligdag. Så de er super seje, og det, der er så interessant ved børn og inspirerende ved børn, det er, at de heller ikke så forskrækket. Altså, de er ikke så forskrækket over at gå til noget, der er nyt, altså trods det, at de sidder blandt nogen, de slet ikke kender. Så det der med, at de ved godt, hvad det handler om. De ved faktisk godt, hvad det handler om. Så kan vi give dem nogle flere redskaber og en større faglighed. Men de er så inspireret, og de vil så gerne prøve nogle nye ting, uden at være forskrækket omkring det. Og jeg tænker, Mathias, altså nu skal vi ud i gang, sådan, kan man sige, i slutningen af forløbet, der sådan for alvor for dig, der tager over. Hvor meget teknik er der i det, og hvor meget altså, handler det om at lade sin kreativitet slippe løs? Det skal jo gerne kombineres, de to ting. Så vi skal lære dem nogle teknikker til dem, der ikke er inde i dem i forvejen, og også have fokus på design og på arkitekturdelen, og så ligesom kombinere det ind, og så give dem frit spil bagefter, så de kan lave lige, hvad de har lyst til, inden for de rammer, vi har sat, ikke? Ja. Så jeg synes altså, det lyder rigtig spændende, og specielt det her kobling, men det både er det, sådan, det praktiske, altså hands-on, men det så også er virtuelt, og der er noget, man sidder og laver inde i en maskine. Her til sidst, jeg kunne forestille mig, at der var en lytter eller to, der har fået blød på tanden, om ikke andet på børnenes vegne, og tænker, det skal da prøves. Kan man nå at komme med? Det kan man godt. Det kan man godt. Altså, vi introducerede det i onsdags, men sidder man og tænker, det her, det er simpelthen for godt til, at jeg kan lade være med at tage med, eller mit barn kan lade være med at tage med, så kan de godt komme på onsdag og så nå at være med de resterende gange. Og jeg ved, I har en rigtig flot Facebook-side, det hedder ArchiKids Forborg Midtfyn, og der kan man altså se meget mere. Der er også kontaktnummer til dig, som man kan ringe på. Ja. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi I kom, og så glæder vi os til at høre mere. Hvornår er det, I har udstilling? Fordi det hele runder af med, at værkerne bliver udstillet for forældre og andre interesserede. Det gør det. Det er den 22. maj, hvor det bliver udstillet på Polymeren. Og det glæder vi os enormt meget til. Tak fordi I kom, og held og lykke med projektet. Altså, nu kan man også gå til arkitektur og design. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.